lidt depressiv. Hvilket vil sige, at jeg kan også på trods af min medicin, som skulle virke stemningsstabiliserende, hvilket det også gør i perioder, men jeg har, hvor jeg kan altså svinge mellem at have depression og være manisk. Og når jeg er manisk, så er jeg sådan meget fuld af energi, og mine tanker, de kører hele tiden. At jeg får sådan associationer af mine tanker, og så kan jeg få associationer af associationerne, og til sidst så er jeg nærmest ude i rummet. Altså det er sådan lidt. Det kan godt være lidt hårdt, men nogle gange kan jeg også synes, det er lidt inspirerende. Altså jeg tror selv, at noget af mit misbrug i mine unge år, og også op i mine voksne år, men i mine unge år, at det var også lidt en form for selvmedicinering, for ligesom at komme væk fra de tilstande, jeg oplevede at være i. Ikke at jeg sådan, når jeg ser tilbage, følte mig sådan på daværende tidspunkt sådan rigtig stærk psykisk syg. Men jeg havde alligevel nogle ting inde i mig, som ikke føltes rare. Og når jeg så tog stoffer, eller drak rigtig meget, så plejer jeg gerne at sige, så var det sådan lidt take a break from life, og sådan slippe lidt væk fra alt det, der nu kunne virke svært. Fordi jeg har oplevet på et tidspunkt, hvor jeg havde en kort periode, hvor jeg boede ude for mig selv, og hvor jeg styrede min egen medicin, og jeg oplevede, hvordan jeg kunne blive sådan lidt høj af nogle af de produkter, jeg fik, og så er jeg svært ved at styre det. Og det er igen det der med, at jeg kan være tiltrukket mig, det er at være i en rus, for at slippe lidt for det hele. Altså, ja. Jamen, jeg har det skidt og svært med det til tider i hvert fald. Også fordi der er sket rigtig mange ting i mit liv, dårlige ting, på baggrund af mit misbrug. Altså, jeg har oplevet alt, lige fra at komme i rockermiljø, til at bo på gaden, og faktisk til at prostituere mig selv i bøssemiljøet i Odense, for at skaffe penge til mit misbrug. Og haft polititilhold fra mine forældre, siddet i fængsel, og alt det der har jeg det svært med, men jeg har startet i noget terapi også, hvor jeg også ligesom har fået belyst, at det handler ikke om, at jeg var et dårligt menneske. Det var ligesom nogle mestringsstrategier, jeg havde med hensyn til at tage stoffer for bedre at kunne klare mig igennem livet. Så. Jamen, den er rigtig god på det her sted, fordi de kører meget i et begreb, de kalder recovery. At man skal komme sig, og man skal blive stærkere. Og det ikke er meningen, at man skal bo her resten af livet, ikke også? At man skal ind i en udvikling. Og det kan også godt være, at der er nogen, der bare aldrig vil kunne nå dertil, at de kommer ud og skal klare sig selv. Men at de mere eller mindre skal bo her altid, ikke? Og det er der selvfølgelig også plads til. Selvfølgelig afhænger det så også igen lidt af kommunen og penge og bevilling og alle sådan nogle ting, ikke? Men ellers altså på stedet, man bliver taget meget seriøst. Og jeg kan godt lide, at der er så meget brugerindflydelse. Og det er det hele taget med, faktisk med alt, hvad der bliver taget stilling til i huset. Og det kan være aktiviteter, det kan være, hvordan caféen skal køre. Det kunne være, hvordan man skal behandle hinanden. Det kan være alt, altså alt, hvad der kan være. Så at der har vi sådan en brugerråd, hvor man kan komme, hvis der er noget, man synes, man har problemer med. Men selvfølgelig kommer det også op på de møder, hvis man synes, der er noget, der er godt, at man også husker at have det. Altså, jeg har tidligere boet på institution, og det her, det er det bedste sted, jeg har været. Også fordi, at det, jeg godt kunne lide fra dag 1, jeg trådte ind ad døren, ikke også? Selvfølgelig var det den modtagelse, jeg fik, som betød rigtig meget, men også, at jeg havde det sådan, at det her, det er et hjem, fordi det er stuer med dejlige møbler og billeder på væggene og planter. Og sådan, når det er lidt mørkt udenfor, sådan mørk årstid, når man så står op om morgenen, så er der tændt stearinlys i hele huset. Og, altså, det er som et hjem, og det er ikke som en institution.
Så jeg siger, at det her det er et bosted. Det er ikke en institution. Og det synes jeg er rart. Man virkelig skal være ops på, når man som ung begynder at bruge alkohol, eller at der er også mange, der for eksempel i den sene gymnasietid, eller det omkring den alder, flytter lidt med at tage nogle stoffer. Det kan være, at man prøver at ryge en joint, det kan være, at man måske til en fest, eller man går i byen sejlstreg om vitamin eller et eller andet. Og der er jo mange, at det sker lige et par gange, og så holder de igen. Men man skal være meget ops på i forhold til sig selv, hvad ens motiv er til at gøre det. Og også at jeg tænker, at jo lavere selvværd man har, jo større chance har man også for at ende i et misbrug. Fordi med lavt selvværd, der har man jo også kan have et svært og hårdt liv på mange måder, ikke også? Og så er det igen det der med, når man så møder stofferne på sin vej, så slipper man væk fra de der følelser af usikkerhed, og man ikke synes, man er god nok, og de der hårde tanker, man kan have omkring sig selv, når man har et lavt selvværd, ikke også? At man aldrig rigtig synes, man er god nok, og sådan lidt igennem ens tanker, hvor banker sig selv lidt oven i hovedet, ikke? Og så oplever man det der med, når man bruger stoffer, eller hvis man drikker, at man kommer væk fra de følelser, og så kan det igen hurtigt blive en slags mestringsstrategi for at klare sig igennem livet. Det er meget spændende, og det er også, som det interesserer mig rigtig meget. Jeg kan godt lide at arbejde med mennesker. Jeg har en lille erfaring fra somatics, men ikke så meget fra psykiatri. Men jeg har arbejdet på psykiatri som vikar, men det er meget spændende. Når man arbejder med mennesker på somatik, det er også godt at vide, hvordan de har det psykisk. Fordi de to ting, de spiller meget ind. Mange mennesker, som de har nogle somatiske problemer, f.eks. hjerteproblemer, så påvirker det psykisk også. Det er ærgerligt. Mange af dem, f.eks. depression, de kunne også være noget med demens, de er også ærgerlige i det der psykisk sygdom. Men det er ikke kun ærgerligt, det er også årsag til psykisk sygdom. De kræver måske fysisk påvirkning på grund af trafikuheld, så kan folk have psykiske problemer derinde efter det. De kan også være noget med miljø. Tænker lige på noget misbrug. De kan udvikle det til psykiske problemer. Det er det der med alkohol og alkoholmisbrugere. Ja, de påvirker en psykisk problem. Der er også noget med organisk tilstand, for eksempel demens. Det er noget meget, deres hjerne bliver påvirket på det. Der er noget med depression og angst og spiseforstyrrelser. De er mennesker ligesom de andre, de er en sygdom ligesom de andre, som de ikke mange steder, de kigger på det, de kigger meget på de andre. Jeg synes, at alle kan blive syge, alle kan have det psykiske problem, uanset hvem det er. Det kan altid ske til hvem som helst. Men selvfølgelig, man kan også forebygge det. Det findes mange forskellige behandlingsmuligheder. Det er noget med psykoterapi, og det er også noget, der kommer fra medicin og psykologiske behandling og sådan nogle ting. Det er det der, som man er. Selvfølgelig, hvis jeg har en god behandlingsmulighed her i Danmark i forhold til andre lande, hvor jeg kommer fra, for eksempel i Tanzania. Jeg har rigtig godt behandlingsmulighed i Danmark. Men, ja. Er der flere?